sker der derude? Jeg hedder Nadim. Sker der, jeg hedder Ali. Og til sammen er vi de to amigos. Vi rammer MGP, sådan ikke lige, men vi rammer MGP, ikke? Og i morgen kl. 8, så er der MGP live, hvor vi er med i, vi er sang nummer 3. Så husk at støtte os, husk at stemme på os. Du skal bare skrive, du skal sende en sms til 1212 og skrive sang mellemrum 3. Husk det. Okay, støt de to amigos, hvis I godt kan lide rap og kan lide noget sjovt. Hvis I ikke er det der kedelige noget, er det ikke rigtig langt. Vi skal have noget sjovt noget. Skal have noget sjovt på. Skal Er der bare? Arabisk shit.